Hjernen består af millioner af nerveceller, som er forbundet med hinanden. Disse celler er kaldet neuroner, som sender signaler igennem henholdsvis aksoner og dendritter. Kommunikationen imellem disse gør, at hjernen fungerer optimalt. Betegnelsen for demens er, at de mentale færdigheder bliver svækket af sygdom. Alzheimer skyldes aflejring af to proteiner i hjernen. De to proteiner hedder beta-amyloid og tau. Beta-amyloid ligger sig mellem nervecellerne, hvor det danner plak. Tau ligger sig inde i nogle nerveceller, hvor det danner tangles. Ved Alzheimers opstår der altså senilplak og sammenfiltrende nerveceller, som forstyrrer aktiviteten mellem neuronerne i det område af hjernen, som er ansvarlig for menneskets intellekt. Dette medfører hukommelsestab, forvirring, desorientering og dårlig dømmekraft. Alzheimers er en langsomt fremadskridende sygdom, som kan komme over måneder eller halve år. Sygdommen starter i hippocampus, hvor det i første stadie af sygdommen rammes de områder i tændinglappen, som styrer hukommelsen. Efterfølgende spreder nedbrydningen sig til det område i hjernen, hvor sproget udformes, og det bliver derfor svært at finde de rigtige ord. Så rammes den logiske tankegang, og løsningen på problemer svækkes. Det næste trin er, at følelserne forstyrres, og personen kommer derfor til at lide af humørsvingninger. Sanserne er det næste, der påvirkes, og hallucinationer kan opstå. I sidste ende vil personens mest styrbare minder visne, såsom genkendelsen af familiemedlemmer. Alzheimers kan ikke helbredes, men der findes to former for medicin, som kan påvirke symptomerne og forsinke tempoet i demensudviklingen. De to former for medicin hedder acetylcholinesterasehæmmere og NMDA-receptor antagonister. Acetylcholinesterasehæmmere hæmmer enzymet acetylcholinesterase, som nedbryder signalstoffet acetylcholin. Dette gør, at mængden af acetylcholin i de cholinære synapser øges. Cholinesterasehæmmere anvendes ved let eller moderat demens. NMDA-receptorer antagonister har en regulerende virkning på signalstoffet glutamat. Når man har Alzheimers, er der for høj aktivitet i de synapser, hvor glutamat virker, og medicinen virker ved, at den hæmmer receptoren for glutamat. Medicinen fungerer som et revitaliserende stof til glutamat og anvendes ved moderat svær demens. Bivirkningerne ses hos ca. 10% af patienterne. Bivirkningerne er ens for de tre stoffer og omfatter primært kvalme, opkastninger, mavekneb og diarré. Af mindre hyppige bivirkninger kan nævnes søvnløshed, muskelkramper, hovedpine og svimmelhed. Bivirkningerne er ofte forbigående i forbindelse med start på behandlingen eller ved dosissøgning. Er bivirkningerne milde, bør man afvente, at de forsvinder helt efter fortsat behandling.